alle sammen. I dag har jeg tænkt mig at lave en pakke med mig. Så ja, lad os bare komme i gang. Så har jeg de her bukser, eller leggings, som er virkelig fede, synes jeg selv. Det er en størrelse small, og de er fra Black Milk, som er et australsk mærke, som laver virkelig fede leggings. Jeg har også taget de her sådan nogle cykelshorts med blonder i bunden, fordi at det er bare. Jeg har valgt at tage de her shorts med, fordi at de er bare søde, og det skal blive varmt, og det er ikke så tit, at det er sådan varmt, når man kommer fra Danmark, så ja, den tog jeg bare med. Så vil jeg også have undertøj med, men jeg viser det bare sådan lige her. Det er sådan nogle trusser fra H&M, bare sådan nogle blå med sådan nogle hvide prikker, hvis I kan se det. Og så når vi nu skal til London, så har jeg købt sådan nogle her inden fra Topshop, hvor der simpelthen er sådan et kort over London. Og bagpå der er det bare sådan en sød pink farve. Og fordi jeg er sådan en Disney freak, så tager jeg dem her med, hvor det står To Infinity and Beyond, og det er så Buzz Lightyear der på, og de er bare dejlige. Jeg tager også de her Ariel trusser med, som så også bare er, fordi jeg godt kan lide Disney, og de er bare søde. Så tager jeg også den her bluse med, som er fra Only, og det er virkelig træls, at der er sådan gået hul i den, og det ser bare sådan virkelig dumt ud, men jeg tager den med, og så håber på, at folk ikke lægger mærke til den. Jeg tager også den her sort basic bluse egentlig med fra Pieces, som jeg købte på sådan et udsalg, hvor den kostede 100 kroner, tror jeg. Min mor sagde det, så tog jeg også den her cardigan med fra Villa, som har sådan nogle lange ærmer, og den er ret lang. Og som man har brug for, så har jeg taget sokker med. 5 par til 5 dage. Så ja, det var alt for sådan tøj og sådan noget. Og nu skal vi til sko og beauty og sådan noget. På sko, det er sådan nogle Dr. Martens, som jeg bare har slidt op. Eko-sko, som ikke er ret kønne, men når man skal gå rundt i London, så er det sådan, vi skal nok gå ret meget. Så det er bare sådan behageligt, de sådan nogle dejlige puder. Ja. Godt. Så shampoo med, så det her, det er sådan en Tresemme Naturals shampoo, sådan, hvor den har sådan lidt conditioner i, det derfor den tager sig klam ud her. Men den giver virkelig blødt hår. Og grunden til at tage sådan en stor en med, det er fordi, at på vejen hjem, så smider vi dem bare ud, fordi jeg skal nok sådan shoppe ret meget. Der kommer også et London Haul, og jeg vlogger også i London. Og så er sådan en Tresemme Naturals balsam. Og den er også bare dejlig. Som sagt, så smider jeg dem bare ud, fordi at de er 900 ml, så det vil nok fylde ret meget i kufferten, hvis jeg beholdt den. Og så til at vaske kroppen, så har jeg sådan en I Love Vanilla and Ice Cream, og den lugter jo af vanilla. Den dufter. Folk retter altid på mig, når jeg siger lugter. Men den dufter af vanilje og is. Der står også på den, at man får lyst til is, hvis man bader i den. Det lyder dumt. Ja. Så det var det for sådan nogle badeting. Jeg tager også en Rexona aloe vera
deodorant med. Den er bare god, og den lugter af deodorant. Den dufter af deodorant. Sådan en heat protector til, når jeg skal glatte mit hår. Bare fordi det kunne være lidt hyggeligt. Og for at glatte håret, så har man brug for glattejern. Så det er sådan et virkelig godt glattejern, som jeg faktisk vandt i Strandhuse børnehave til sådan en lotteri. Og så er den sådan ret flot. Men det glatter virkelig godt. Det er fra H.H. Simonsen. Og den kommer op på 360 grader. Det bliver bare glat med det samme, altså simpelthen. Så har jeg også sådan en lille make-up taske med, hvor der hvor indeni så er der et spejl, hvor der står I love beauty. Og nu vil jeg ikke lige blande folk, men det er bare et spejl indeni. Nå, men den næste ting, der er her, det er en I love strawberries and cream. Og jeg elsker bare de der I love ting. Fordi de dufter så godt. Den dufter af jordbær og creme. Det lyder egentlig ikke så lækkert. Men så den næste ting, det er en Clinique mascara. Det er den sorteste, som man kunne få, fordi jeg kan bedst lide de sorteste. Og jeg er egentlig ikke så vild med gummibørster, så det er jo bare dejligt, den ikke er det. Og forresten så kom den med den her lille søde ting, hvor der står Clinique på lynlåsen. Den minder mig egentlig sådan lidt om Victoria's Secret ting, men ja, så har jeg taget en Eos med. Fordi det her det er faktisk min yndlings Eos. Jeg ved ikke hvad den... det er honningmelon den lugter af, men det dufter bare mega godt. Jeg kan vide det. Sindssygt. Det er vildt. For man nu ikke kommer til at fryse i London, så har jeg taget den her læder, eller det er ikke læder, det er sådan noget. Hey, jeg ligner sådan en læderjakke. Ja. Og det er fra Only i en størrelse 34. Og den er faktisk den dejligste plastikjakke, jeg nogensinde har haft på. Måske er det læder. Nej, det er det nok ikke. Men lad os bare sige, det er det. Men jeg tager også en boks med, som jeg faktisk fik med det der glattejern, som der er lidt ridset. Men den er fra H.H. Simonsen. Så ja, nu er det tøj, jeg tager med. Jeg tænker, at jeg får købt noget mere sådan. Så derfor tog jeg ikke så meget med. Ja, altså de beauty ting, som jeg tager med.